og velkommen til igen. I dag så vil jeg se, hvad der sker udenfor. Fordi det er sådan bob-bob-vejr. Det er sådan noget, den der. For det første. Nu kan jeg godt huske den anden video. Det gik sgu ikke så meget. Venlig. Nu hvor den gamle video kunne vi jo gøre det der med at knipse. Og så kom vi et andet sted hen. Måske kan vi få min storebror med. Lad os lige prøve. Wow! Hey Mads! Hej! Sig hej til kameraet. Jeg kan godt huske den første video, ikke også? Der var Mads filmer. Jeg tænker, at hvad er smag på græsvideo? Okay. Vent. Vi kan gøre det ligesom på vores anden video. Vi kan måske komme på vores terrasse. Er du klar til at knipse? Ja. 3, 2, 1, nu. Hey! Det var ikke vores terrasse, men kan du stå lige der? Nej, men det er altså 2. Det går ikke så bedre, hvis man er 1. Men jeg tænker, at vi kan... Ja, hvad kan vi egentlig? Skal vi prøve at tænke på en historie? Stuer! Vi kalder det stuer nu. 3, 2, 1. Oh. Shit! Det virkede faktisk. Vi skal bare kigge på tingene. Så man bruger hjernekraften til at komme hen til ting? Det ved jeg ikke. Vi kan stort set teleportere over lige hvor vi vil. Vent. Måske kan vi teleportere os til Brandskovshaven. Jo, vi kan. Måske i næste afsnit. Dam. Ej, vi kan jo teleportere os hen til... Vi kan jo godt prøve. Vi skal bare koncentrere os, hvor det ligger. Okay. Er du klar? Ja. Okay, det ligger, hvor er det? Du kan huske det. Ja. Ja, hvor, kan du ikke sige byen og sådan noget? Omkring Svanike. Okay. Så vi tænker på Brandskovshaven, og så siger vi 3, 2, 1. Okay, lad os... Nu er vi her, og vi står lige her, så lad os gå i gang med det. Du skal bare gå ind her, ja. Ja, kom nu bare, sæt dig. Kom nu bare! Ja. Sæt dig. Jeg lukker. Jeg lukker sgu den mig selv. Er du klar? Du skal bare presse den sådan, bum. Så det, er du klar? Hvorfor holder man fast den? Nu, hæv i snoren. Hvor holder man fast den, August? Bare på den der. Det er det eneste sted, du kan holde fast. Dine ben, de skal bare være der. Ej, de skal fucking gå hen. Jo, de skal. Er du klar? Ja, om lidt. 3, 2, 1. Woo! Ja, solen er dejlig, var her. Ja, jeg har sgu selv prøvet den masser af gange. Masser af dig, skal filme lige om lidt. Ja. Det er... Jeg kan lige så sige, August. Det er Så er det dig, der skal filme. Er det mig nu? Ja. Du skal lukke de her. Ja. Det er sjovt. Du er nok lidt våd i røven på mig, men altså... Hvad? Ikke noget. Klar? Ja.
du hiver det sammen. Eller ikke hiver. Sådan der, hiv. Du skal filme mig, er du klar? Ja, klar, August. Jeg er iskold. Det er sådan, jeg gjorde, August. Skal jeg bare stoppe den, August? Hvad? Skal jeg bare stoppe den? Stop den om 3, 2, 1. Wow. Hvad er der wow over det? Se, nu tænker du nok. August. Hvor fanden er du? Det skal jeg fortælle dig. Jeg magter ikke at synge. Jeg er i min stue. Ja, der skal ikke så meget, den er. Der er mere den. Ja, jeg har en anden sted. Men jeg tænker, at jeg vil sige noget. Jeg tager lige ting herovre for. Det gør mig rigtig ondt, hvis jeg det her. Men jeg bliver nødt til at sige det. Tak fordi I så med. Giv den et like, giv den et dislike. Gør hvad I vil. Gør hvad I vil. Bare så længe I ikke disliker. Ses. Det er så sørgeligt.